Hej. Vi skal snakke lidt om DNA, og hvad det er for noget, og hvordan det bliver replikeret. Dens replikation. Ja. Jamen, DNA's opbygning. Det der er ved DNA, det er, at der er sådan et smart princip ved DNA, og det kalder man for baseparingsprincippet. Og det foregår sådan, at nogle bestemte basepar altid sidder over for hinanden, og det kan vi se hernede. For eksempel så sidder A altid over for T, og C sidder altid over for G. Det gør de altid, og det er altså grundet nogle hydrogenbindinger, som gør, at lige præcis for eksempel her C og T kan sidde sammen, og T og A kan sidde sammen. Og det er fordi der er 2 hydrogenbindinger ved A og T, og 3 hydrogenbindinger ved C og G. Og C, som er den gule, den står for cyanin, og G, den hedder guanin, og T hedder thymin, og A hedder adenin. Yes. Og så, ja. Hvorfor er DNA-replikationen nødvendig? Jamen, DNA-replikationen, den er, DNA-replikationen, den er nødvendig, og det er den fordi, at ved mitose, så deles en celle til 2 nye celler. Og den nye celle, den indeholder selvfølgelig det samme arvemateriale, som den første celle, den har delt sig af. Og det er så under den her forudsætning, at der laves en fordobling af arvematerialet i mitosen. Og den fordobling, den kalder man så replikation. Ja. DNA-replikation. DNA-replikation, det går ud på, at vi har en dobbelt alfa-helix streng, som deles i 2, hvor som jeg sagde før, at når der skal laves en ny celle, så skal der være det samme arvemateriale. Så derfor får vi 2 DNA-strenge. Vi kan se her, at den mørkerøde her, det er den gamle DNA-streng. Og vi kan se, at den sådan lidt mere orangefarvede en, det er så den nye DNA-streng, der ligesom bliver lavet af den gamle. Og på den måde så får vi altså 2 nye DNA-strenge, men som både er halvt gamle og halvt nye. Det sker ved nogle forskellige elementer, som gør, at det her det kan forekomme. Vi har et enzym, som hedder DNA helikase. Helikase fungerer som sådan en saks, som klipper vores gamle DNA op. Vi kan se her, at C og G bliver klippet op, som så bliver spaltet fra, og så kommer der DNA polymerase, som er med til, hvor primeren ligesom skubber den fremad, sådan så at der bliver lavet en ny streng her. Det der er med DNA polymerase, det er, at den kan kun arbejde i retningen 5 til 3. Og som hvis man lægger mærke til, så den her replikation på den her streng, den går lige til. Og det er fordi, at DNA polymerase arbejder under en forhold, som gør, at den kan arbejde optimalt. Men ved den anden DNA-streng, som skal dannes, der kan den ikke arbejde lige så optimalt. Og det gør så, at der kommer sådan nogle huller i DNA-strengen, i den nye DNA-streng. De huller, de skal jo så lappes, og det bliver de så gjort af DNA-polymerase hernede, hvor der så bliver fragtet et G over til det pågældende andet basepar, sådan så at nukleotiderne de kan sammensættes. Og det sker ved brug af energi, hvor vi har nogle 3 fosfatgrupper,
hvor 2 af dem bliver spaltet fra, på grund af at, for at den her proces ligesom kan foregå. Ja, det er jo sådan, DNA-replikation fungerer.